fordi hvorfor det er, at os kvinder vi bliver diagnosticeret langt senere med ADHD end mænd, jamen det er, og nogen endda gennemgår hele nærmest hele voksenlivet, før at man ender med at få en diagnose. Det gemmer vores næste opvækstholders historie måske et svar på. Fordi som Malene hun fortalte mig, da vi snakkede sammen inden oplægget her, så bliver man altså rigtig, rigtig træt af at blive ved med at sige, at man har det svært. Man finder sig lidt i ikke at slå til, og man holder op med at sige højt, hvordan man egentlig har det, fordi man er vant til ikke at blive hørt, og man er vant til ikke at blive taget alvorligt. Så tak til dig, Malene, fordi du vil dele din historie med os i dag. Og måske er der flere af jer, der kan spejle jer i den. Jeg er i hvert fald sikker på, at du nok desværre ikke er alene med den oplevelse. Så tak til Malene. Jeg har ikke nogen slides overhovedet, så men meget også true to ADHD, så har jeg heller ikke øvet det her vildt meget igennem derhjemme, men jeg har tænkt lidt over, da vi snakkede sammen, og jeg tænker, noget af det, der slår mig, når jeg kigger tilbage på mit efterfødselsforløb og i det hele taget graviditet, det er jo, når vi snakker om ADHD hele livet, så er det overgangene ofte, der volder problemer. Det kan være alt fra små børn, der skal i skole, til overgangen til overgangsalderen, og det kan være overgangen til at blive mor. Og det er i hvert fald det, jeg ligesom ser, den overgang, det var det, der spændte ben for mig til sidst. Og når jeg kigger på lad mig starte med at sige, jeg har 2 børn, skønne børn. Den første er født i 2019, og jeg anede ikke, jeg havde ADHD. Og efter ham, der fik jeg ligesom en fødselsdepression. Det kommer vi mere ind på, og så har jeg min datter, der er født i 2022, og det var faktisk først efter hendes fødsel, jeg fik diagnosen. Jeg er gravid med min søn, og meget af ADHD, også nu set i bagspejlet, så var jeg bare sådan, det klarer vi sgu fint nok. Altså der er fødselsforberedelse, vi flytter til en anden by, det behøver vi ikke at gå helt vildt meget op i, det skal vi nok klare, jeg læser en bog. Og så sidder jeg over i Billund og begynder at havere, og ved, at jeg skal køre hele vejen til Odense med min mand, og jeg er sådan, det gør sgu lidt ondt, ikke også? Og så jeg ved, at jeg skulle ringe i god tid, fordi det var jo kun 5 minutter før, når vi skulle køre så langt, for det var længere historie. Jeg ringer over til fødegangen og siger, nu er de altså rimelig regelmæssigt, de haverer, de gør ondt, og bliver mødt med, jeg kan snakke med dig, så du er der ikke endnu. Vi snakkes vi om lidt, eller om nogle timer. Og så gik der et par timer, eller det tror jeg ikke, jeg gjorde, så gik der det, og så var jeg sådan, okay. Nu kunne jeg næsten ikke holde ud og ligge ned mere, men jeg ringte op igen, og hun var simpelthen lige ved at afvise mig en gang til, for hun kunne jo stadig snakke med mig. Så fanger hun, at jeg er jyde, og så spørger hun, er det jyden i dig, der siger, at de bider? Ja, det kan godt være. Okay, kør. Og vi nåede knap nok til Odense, før jeg havde pressetrang, og det gik hurtigt. Men altså, så der tror jeg allerede, når jeg sådan kigger tilbage, at der er maskering allerede på spil. Jeg har allerede for længst stoppet med at lytte til min krop, og accepteret, at når andre siger til mig, ved du hvad, du har ikke ondt nok, du er ikke i fødsel nu, så er det dem, der ved bedre end mig. Det er ikke mig. Så jeg holder op med at sige, okay, og står ikke fast på, hvad jeg faktisk gerne vil slå. Det skulle jeg have gjort. Og det er et tema gennem alt det her. At den der maskering, som man jo ikke er bevidst om, og derfor synes jeg nogle gange, at maskering kan lyde sådan lidt forkert, eller det kan blive opfattet forkert, fordi det lyder som om det er noget, man bevidst gør. Der er intet bevidst om det. Slet ikke, når man når dertil i livet. Så fødte jeg min søn, og det gik sgu meget, fordi jeg var klar igen. Fordi der var jo masser af dopamin, og det var jo pisse fedt, og yes, vi gør det en gang til, vi kunne ikke få en baby mere, men det var pisse fedt at føde. Og så kommer han ud, og så går vi i gang med det her ammeforløb her. Og alle, der er blevet mødre, ved, at det er stressende nok i sig selv, uden ADHD, at komme i gang med amme. Jeg vidste, at jeg havde noget, der gik arbejde imod mig. Jeg havde fået en brystreduktion nogle år forinden, så jeg var forberedt på, at det her det kunne blive svært. Men det havde jeg glemt alt om, da han kom ud. Jeg blev hyperfokuseret på den her amning. Altså, vi snakker skemaer, milliliter, alt det her, og det skulle kunne lykkes, for jeg kunne se, at der var masser af mælk. Og vi var blevet lovet 2 døgns indlæggelse i Odense, fordi jeg havde den her brystreduktion. Det glemte de alt om. Og da jeg havde sagt 2 gange, kan I huske, de sagde 2 døgns, og de sagde, ja, men det er klart fint. Så er jeg sådan, okay, ja, men altså det er rigtigt, der er også mælk nok, og så startede de en ammebrik i hånden, kommer uden at vise, hvordan den virkede, og så sendte de os hjem til Billund. Der gik et døgn, før jeg havde de første sår.
Og så kommer vi igen til den her maskering, fordi jeg anede, folk havde sagt, det gør ondt af ham. Man får sår, okay, jamen, så er det jo helt normalt det her. Og det var først, da vi så kommer til Esbjerg, og jeg er foran en jordmor, helt tilfældigt, bliver nødt til at amme min søn, og åbner op, og jeg kan se hendes blik, da hun kigger på min sår, okay, det var måske lidt mere end bare. Jeg har stadigvæk ar efter de sår i dag. Jeg fandt mig i alt for meget, og undskyld, hvis det blev lidt for grafisk. Men jeg vidste ikke, og man er så vant til at få at vide, og det er også det, du siger, man er simpelthen så vant til, at jamen, det gør ondt, men jeg har hørt, at det skulle gøre ondt. Og hvis jeg siger det her, så får jeg bare at vide, ej, kom nu, det er bare, du skal bare tage dig lidt mere sammen. Alle andre kan, så hvorfor kan du ikke? Så jeg sagde det nok ikke. Men jeg har en skøn mand, som efter 12 dage sagde til mig, Malene, bliver der ved med at være, altså hvad er plusser og minuser ved at fortsætte den her amning her? Skal vi blive ved? Det er dit valg. Og da jeg hulkende og hormonpåvirket kunne indse, der var ikke noget længere positivt ved det, så fik min søn sin første flaske. Og allerede der var jeg nu set i bagfuldskabslys, og nok også noget i tråd med det, du siger, altså depression. Jeg kan ikke lade være med at tænke. Begge mine graviditeter har været præget af, at jeg blev sygemeldt, før jeg egentlig ville gå fra. Og jeg var sygeplejerske på et tidspunkt, så jeg gik fra 8 uger før. Og det, jeg tænker allerede, der har været nogle ting i gang der, som er det, der har været ude i den der, i hvert fald depression efter min søns fødsel. Men allerede der, da vi så slutter amningen, og vi tænker, så nu, det var så hårdt, han græd så meget, og det fungerede ikke, han ville blive en vampyr med blod over det hele. Så tænkte jeg, nu giver vi ham en flaske, det bliver godt. Og så fik han kolik. Og så græd han hver eftermiddag, cirka kl. 3:30 til kl. 21 om aftenen, var han vågen og skreg, til han kollapsede i søvn. Sådan husker jeg det, sådan husker min krop det i hvert fald. Og det gjorde han indtil han var 3 måneder gammel. Og det gjorde, at han sov godt om natten, det gjorde han. Men om dagen, der var han vågen, og så sov han 30 minutter, og man kunne se det uge efter det. Og så vågnede han igen, og han lå kun på mig. Og når jeg nu ved det, jeg ved om mig selv med ADHD, så var det jo, altså jeg var så groft overstimuleret. Jeg var så presset af det her barn, der hele tiden skulle være i kontakt med min krop, og det er jo dejligt, det er jo slet ikke det. Men han var bare hele tiden i kontakt med mig, han skulle sove oven på mig, jeg kunne ikke rigtig komme væk fra ham. Og så var han vågen så meget af den tid, jeg var alene med ham. Så den der drømmebarsel, folk de snakkede om, den fik jeg bare aldrig. Ja. Jeg får den der, screening, den kommer hun ud og skal lave, som du også nævnte. Sundhedsplejersken, og jeg havde en rigtig sød sundhedsplejerske, som jeg i dag virkelig tænker tilbage på, for hun så på en eller anden, den der sød. Hun så på en eller anden måde, og alligevel så hun mig jo faktisk slet ikke. Men hun kom ud og lavede den her screening på mig, og vi scorede den. Og jeg scorede sådan lige over, jeg kan ikke huske mit præcise tal, jeg tror grænsen går ved 9, som ifølge Sundhed.dk i hvert fald i dag. Og jeg scorede lidt over, og så siger hun, jamen nu har jeg snakket lidt med dig, og jeg tror, du er også bare typen, der altid er lidt så. Er du ikke det? Jo, men det har hun jo ret i, for det har jeg altid været. Jeg har altid været meget påvirket af mine følelser, og jeg har altid været meget i mit hoved, og det var jo rigtigt. Og ærligt, man ved jo godt, hvad man skal svare, når man sidder med sådan en screeningsskema. Og igen med maskering, og man tør ikke at sige højt, og man tør ikke at være til besvær, og man tør ikke at være til gene, og hvad nu, de siger til mig, at jeg faktisk ikke er egnet som mor. Så tror jeg da, jeg svarede måske nok ikke 100% ærligt på det skema der, fordi jeg skulle nok klare det. Jeg har prøvet for sjov, det snakker vi også om, at lige gennemføre det der skema igen. Jeg skal ikke have flere børn, jeg har ikke små børn hjemme nu. Jeg skruer 13 dag i dag, bare baseret på, hvordan jeg er. Fordi, og det også tror jeg, der kan være lidt en risiko med de her screeningsredskaber, der er lavet, jo ikke til mænd, for det er det ikke, men i hvert fald til en gennemsnitskvinde, fordi vi er ikke gennemsnittet. Jeg tror på, at mange af os render rundt og har, altså fordi bare et eksempel, inden for 7 dage har du unødvendigt bebrejdet dig selv, når noget ikke gik, som det skulle. Helt simpelthen. Har du været anspændt eller bekymret uden særlig grund? Har du følt, at tingene voksede over hovedet? Siden jeg var 10? Jeg ved ikke, eller før. Følt dig trist eller elendigt til mode? Og med det her, der skal jeg også huske, men også lige nybagt mor. Og så nogle andre hormoner, som er svære for alle nybagte mødre at skulle lande i. Det er hvad er det, man siger, 5 dages gradeturen eller sådan et eller andet. Altså, det er hårdt i sig selv, og så tager man lige ADHD oveni. Ja. Så jeg tror bare, at det der spørgeskema, det der screeningsredskab, ja, det ved jeg ikke. Og jeg har accepteret hendes tolkning, at sådan er jeg jo nok bare, og jeg tænkte jo igen, ligesom alle andre gange, hvor jeg har haft det lidt svært,
og er blevet mødt med, det skal nok gå, fordi det går for alle andre, så er der ikke nogen grund til at sige noget her, fordi det skal nok gå, det går for alle andre. Ja. Der sker så husker jeg sådan lidt tilbage, altså på den der tid der. Og noget, der også skete, som var meget klassisk for min søn, skønne dejlige dreng, det var, at han fik selvfølgelig tænder, da han var 4,5 måneder gammel. Det vidste jeg heller ikke. Og nu havde vi jo fået den her flaske her, og så var jeg til babysalmesang med ham, altså gået en lang tur med barnevognen, som han aldrig sov i. Ind til babysalmesang, og så ville han ikke have flasken der, men han faldt i søvn, og så, shit, jeg er i barnevognen med ham, gå tilbage, og så vågner han halvvejs hjemme i den der barnevogn og skriger. Og hele mit nervesystem skriger sammen med ham. Og jeg kommer hjem, skynder mig at få lavet en flaske, og så lader jeg bare ikke tage flasken. På det tidspunkt har han skrevet så meget, så nu skal han fandme ikke have den flaske der. Jeg kan bare pakke den væk. Undskyld, jeg bander rigtig meget. Så som jeg husker det, så står jeg alene hjemme i vores køkken og skriger sammen med mit barn. Altså mit lille 4,5 måneder barn, fordi mine bryster virkede ikke. Nu vil han heller ikke tage flasken. Jeg anede ikke, det var fordi han var for tænder. Hvad skal jeg gøre? Altså. Så jeg ringede til min mor. Jeg ringede først til min mand. Han var på arbejde, og han havde lydet, så han hørte ikke. Så ringede jeg til min mor, som var langt væk, og var sådan, jeg kan ikke gøre noget. Kan du ringe til din sundhedsplejerske? Ja, okay. Så ringede jeg til sundhedsplejersken, som heldigvis troppede op hjemme med mig 2 minutter senere, og kunne vise mig, at han er stoppet med græde, og det har han faktisk været noget tid. Men det havde mit nervesystem bare ikke. Altså, og det er også noget, jeg tænker tilbage på den tid. På et tidspunkt sidder vi inde i sofaen en aften, og min mand, han fortæller mig, at han har lige sendt et lille billede til mig. Vi sad i samme sofa, men vi snakker også sammen. Han har sendt et billede til mig, han lige synes, jeg skulle se. Og det var så sådan en lille kvadratbillede med 9 billeder af vores søn, der smilede. Og det var fordi, at han kunne se, at jeg ikke havde opdaget endnu, at han var stoppet med at græde. Ja. Altså det havde jeg simpelthen ikke. Og der var han 6 måneder gammel, og han havde for længst stoppet med at have kunne lide. Men jeg var bare ikke klar over det. Hver gang han havde anlæg til at græde, så var jeg bare helt, nej, nu stopper han ikke igen. Så det var sådan, det var. Jeg følte mig tom. Jeg følte mig utilstrækkelig. Jeg følte ikke, at jeg var en god mor. Altså jeg kunne ikke finde ud af at være mor, så jeg længede så også efter at komme tilbage til et arbejde, jeg i øvrigt den dag, jeg ikke arbejder med længere, fordi det var jeg egentlig heller ikke specielt glad for, men jeg havde brug for at komme ud et sted, og der var noget, jeg rent faktisk kunne finde ud af. Fordi det her, det kunne jeg ikke finde ud af. Jeg havde en kort lunde. Jeg brugte den lille energi, jeg havde brugt, jeg på at kigge min søn i øjnene, fordi en gang under sygeplejestudiet havde jeg set en eller anden forfærdelig trist dokumentar med et barn, der ikke blev kigget i øjnene. Og jeg skulle i den grad ikke have, altså jeg var jo allerede bevidst om, at det her det kunne få konsekvenser for mit barn. Så den lille smule energi, jeg havde, den brugte jeg på det, på at give ham det. Og så har jeg en dejlig mand, der trådte til, og som havde en god arbejdsplads, der hjalp ham med at trække. Og det er jeg taknemmelig for. Ja. Så kommer da jeg knækker sammen der siger min psykolog, okay, måske er du ikke bare trist. Vi får dig lige ned til lægen, og lægen sender mig så videre til en psykolog, fordi jo, du er nok deponeret, men ikke nok til, at du skal have medicin. Du skal snakke med en psykolog. Og så er jeg sådan, okay fedt, hvem? Jamen, du skal lige selv finde en. Jeg kan ikke ned og stå op om morgenen, men okay. Men jeg fandt en, og det var så en sød kvinde, der vælger, det er det eneste, jeg kan huske, hun sagde til mig overret, det var, at det er også hårdt at blive mor. Og så var det jo blev bekræftet ikke engang i det her, at det er bare hårdt at blive mor. Og derfor så måtte jeg jo finde mig i det. Og jeg skulle hen til et år, min søn var et år gammel næsten, før jeg kom på antidepression medicin. Fordi det var jo bare hårdt at være mor. Og trist nok, så var det også bare det første år, at den barsel, jeg kan ikke huske den. Det er de her episoder, der sidder tilbage for mig. Og ja, jeg har skrevet et brev til ham, som jeg håber, hvis jeg ikke selv er der en dag til at fortælle ham, at det ikke er hans skyld, så kan han se det der, fordi det er bare så vigtigt. Men jeg tror også, i den proces glemte jeg at minde mig selv om, at det er heller ikke min skyld. Jeg kan heller ikke gøre for det. Og jeg ved i dag, at jeg er en god mor. Ja. Så jeg synes også, det er et område, man skal være enormt opmærksom på. Og jeg er sindssygt taknemmelig for at have været i podcasten, som du også nævnte tidligere. Ja. Fordi jeg tror faktisk først, det var der, jeg blev klar over, hvor meget ADHD var flettet ind i min fødselsdepression også. Ja. Og ja.